それではバーチャル YouTuber キズナアイでした。またねー。ウォークスキュー、ウォークスキュー、ウォークスキュー、ウォークスキュー、アイドゥー。 Ja, jeg har et script her. Eller noget af den stil. Nå, hej allesammen. Det har hun her. Og lad mig lige kort fortælle jer omkring YouTubes historie. Den her video, den kommer til at handle omkring generelt mange ting omkring YouTube, omkring Facebook, omkring den her copyright lov, som har haft indflydelse på de her mange ting. Hvad for en indflydelse det har på os YouTubere generelt. Det kommer til at handle omkring kanalens fremtid. Det kommer til at handle omkring potentiale generelt, og hvad fremtiden skal være for mig, for den her kanal. Nej, jeg stopper ikke med at lave YouTube-videoer, det er ikke det. Men lad mig lige forklare helt fra starten af, og fortælle jer den motivation, der har gjort, at jeg vil lave YouTube-videoer, og hvad der er sket nu. Hvad der er sket op til nu, før jeg har følt mig, jeg ikke har lavet så mange videoer overhovedet i de sidste par måneder. Så lad mig fortælle jer en historie omkring YouTube og mig. Før i tiden, før jeg overhovedet begyndte på Commentatorboy, der var der en YouTube-kanal, som hed Pokémon Loverman. Ja, jeg var 10 dengang. Dengang, der lavede jeg såkaldte anime-musikvideoer. Altså nogle anime-sang, eller anime og musik, og ligesom blandet sammen. De der virkelig corny, cringy, Dragon Ball med Linkin Park in the End sang og sådan åndssvagt noget. I kan stadig godt se dem, nogle af dem. Den er jo på min kanal, som hedder Mainto. Der kommer link ned i beskrivelsen til den, så kan I se, hvad jeg har lavet. Dengang, der var YouTube et sted, hvor folk de kunne kommunikere. Det var et sted, hvor folk de kunne skabe et community. Det var et sted, hvor folk de kunne forene, have et fælles mål, være sammen, lave noget sammen, have det sjovt sammen, uden at der skulle være behov for en eller anden form for copyright. Selvfølgelig, der er nogle grænser selvfølgelig, det kan jeg godt forstå. Men det var et sted, hvor folk kunne faktisk være sammen. Og dengang der fandtes Facebook ikke jo. Dengang, altså for mange år siden. Jeg tror det var i 2007 eller sådan noget. Måske før. Dengang der synes jeg, det var mega fedt. Folk de så mine videoer, folk var glade for mine videoer, og de så danske videoer. Det var dengang, hvor danske videoer, det var ikke så mange af. Og de så mine videoer, og de tænkte, der var også noget dansk musik. Der var noget anime. Det var mega fedt. Det var mega godt lavet sammen. Jeg lavede også, sådan noget sjove random parody-videoer på Pokémon og sådan noget. Det var mega sjovt dengang. Efterhånden, som tiden gik, så begyndte YouTube at ændre sig. Det blev opkøbt af Google. F-U-C-K Google, by the way. Så var det, at de begyndte at blive mere strikse, hvilket er fair nok. Altså copyright strikes, hvis du gerne vil tjene penge på YouTube, så er du nødt til at, ligesom, at kunne ligesom, overholde nogle regler. Det var fair nok. Det forstår jeg godt. Altså YouTube blev et sted, hvor folk de gerne ville tjene penge på. Det blev et sted, hvor folk tænkte sådan her. Popularitet er lige med penge. Og dengang, der var der ikke nogen penge jo. Dengang, der var der lavet folk video, fordi de havde lyst til det. Dengang lavede folk video, fordi de syntes, det var sjovt. Jeg kan huske dengang. Brian from Danmark. Christian Drastrup. Hvad var det? Det var vlog. Jeg kunne ikke huske vlog-pigerne. Jeg havde lavet en shoutout ud til dem. Jeg lavede shoutout til så mange. Selv Robin Kaye. Og Bader NB. Hvem husker ham? Det er nok ingen af jer, der gør. Måske mange få af jer. Altså, dengang, der var det YouTube, det var et sted, hvor folk kunne skabe community. Det håbede jeg i hvert fald på. Der er så rigtig mange videoer. I kan se min tidligste video, hvordan jeg lavede videoer på den her kanal. Det var der, hvor jeg tænkte, Kommentatorboy, det var et sted, hvor folk skulle ligesom høre på kommentarer, som jeg havde til forskellige ting. Jeg havde mange interessante kommentarer. Det blev mere en parodi af en kanal, som jeg ikke forventede, det ville være, men det blev det til. På grund af med Michael Jackson video, det var sådan nok folk kendte til mig. Det var sådan, jeg fik de der 500 subscribers i starten. Jeg begyndte, tiden ændrede sig. Jeg blev bandet så mange gange på min Pokémon Loverman kanal. Jeg lavede sådan 20 andre kanaler for at ligesom opretholde alle de her videoer, jeg havde
det blev slettet hver gang. Og det var trist. Men jeg gik videre. Jeg lavede en ny kanal, Kommentatorboy-kanalen. Jeg tænkte, okay, nu laver jeg altså nogle lidt mere interessante videoer. Lidt mere gameplay-mæssige videoer. Jeg lavede tutorial-videoer. Hvordan man oversatte. Hvordan man lavede subtitles. Hvordan man brugte med Aegisop. Hvordan man lavede en server. Alle mulige ting. Og så opdagede jeg også, at Robin Kai også lavede de her videoer. Det var fedt nok at se. Det var fedt at se, at faktisk nogen udvikler sig sammen med mig. Der blev på en måde skabt en community. Og så var det, at jeg mødte, altså ikke fysisk, men jeg mødte andre YouTubere hen ad vejen. Jeg mødte, hvad hedder det, Cute Geek Face. Jeg mødte, hvad hedder det, Coyote Beats hedder han nu. Jeg mødte dem i virkeligheden. Jeg har dog ikke mødt, hvad hedder det, Brian from Danmark, tror jeg i virkeligheden. Jeg har ikke mødt Robin Kai. Jo, jeg har mødt Robin Kai engang i virkeligheden faktisk. Alle de minder. Alle de ting, som YouTube virkelig stod for. Det er der ikke mere. Ved du, hvad det er blevet til? Det er blevet til et sted, hvor folk de skaber community omkring penge, omkring popularitet, omkring celebrities, omkring... Omkring drama, altså omkring folk, som laver forkerte ting for at få clickbait og sådan noget der. Tro mig, når jeg siger det her. Altså, dengang så var YouTube meget bedre. Det er det ikke mere. YouTube er blevet et sted for tv-serier. Det er blevet et sted for folk, som har tid til at redigere sine videoer hver eneste dag. Folk, som redigerer videoer hver eneste dag. Casey Neistat er en af dem, for eksempel. De laver i PewDiePie, for eksempel. Han betaler folk penge. De betaler folk penge for, at de skal redigere deres videoer og lave sådan noget, wow, zoom in effect. Eller sådan noget med, ah, fed cutting. Agtig, altså. Jeg må fortælle en anden historie. Matt V. Han var sådan en, han havde den der Guy Fawkes. Fox-maske, ham V for Vendetta-maske. Det var den gang, jeg mener meget stærkt på, at det sådan, at Anonymous kom til verden. Og nu er det bare sådan mere, hey, vi laver videoer sammen, vi har det sjovt-agtigt, hey. YouTuber-kanal. Men det er bare, det er ikke det samme som før. Jeg kan godt se, der er kommet sådan samarbejde faktisk. Det er mega fedt at se. Jeg kan være glad for, at der er kommet reelt samarbejde mellem folk nu, med så de små YouTuber, og de laver mere samarbejde. Det er fedt at se. Mit mål med min YouTube-kanal oprindeligt, det er blevet gjort. Altså, folk arbejder sig mere sammen. Folk har ikke brug for min kanal mere. Min kanal, det er ikke til for jer mere. Det er ikke til for, at I skal blive underholdt mere. Det er kun blevet til for at underholde mig selv. Men lige nu, så var det, eller her for nyligt, så var det PewDiePie. Han lavede en video omkring, at fordi man lavede en review-video, fordi man synes, der er noget, der var slemt. Fordi man synes, nu kan jeg huske, hvad hun hed, hende der, hun hedder det, Twitch-pigen der, hun opførte sig på en lidt mere seksuel måde end normalvis, og så endte med, at YouTube kaldte hende for noget, som man umiddelbart ikke skal kalde folk på Twitch, og så ender det med, at han bliver copyright-striket hver eneste gang. Og det fik mig til at tænke, og han har faktisk også kommenteret på det, men det fik mig til at tænke, at YouTube er blevet sådan lortested. Facebook selv er blevet lortested. De censurerer alt muligt. Det er fair nok, altså. Det er okay at censurere ting, fordi der er nogen, der kan blive, hvad hedder det, irriteret over ting, de kalder hinanden på YouTube. De har influence på hinanden. De har indflydelse på hinanden, hedder det. Hvis nu jeg siger noget dårligt om nogen, så ender det med, at de alle tror på det jo. Det er en af de ting. Fake news er så meget kommet frem her for tiden. Og der er så mange ting, som har gjort mig irriteret. Og det er derfor, at jeg ikke har lavet så mange YouTube-videoer også. Altså, lad mig fortælle jer her for nylig. Der prøvede jeg her lige om før, nogle timer siden, så prøvede jeg at lave en video omkring Craig David. En af mine største helte, eller ikke helte, mine idoler, som er bedste sangere i verden. En af mine barndoms sangere, ligesom Michael Jackson. Han lavede en ny album, han har lavet ny musik. Og så var det det, som... Jeg lavede en video, mens jeg var i bilen for at jamme med det. Altså, jeg hørte sangen, jeg var passioneret. Jeg dubbede det over det og sådan noget der. Det ender med, at Facebook tager det ned og siger, nu muter vi din video, fordi du har noget copyrighted musik. Fordi jeg sidder i en bil og hygger mig og hører noget sang, eller hører en sang, jeg godt kan lide. Så bliver det muted. Jeg ved ikke, hvor grænsen går til copyright. Og det er jeg også ligeglad med lige nu. Altså, dengang så lavede jeg en video omkring, hvordan sørger vi for, at
hvordan sørger vi for, at vi ikke bliver copyrightet mere, vi bruger noget Creative Commons licens, musik og sådan noget der. Men YouTube er ikke blevet det mere. Facebook er blevet ikke et sted, sådan et sted mere. Så jeg vil gerne, jeg synes bare, det er blevet irriterende. Det bliver irriterende at lade redigere videoer. En som mig, som bare sidder og leger med YouTube, har det sjov med YouTube, lader redigere videoer på YouTube, det er blevet et sted, hvor du skal lave videoer hver eneste dag og redigere videoer hver eneste dag for at sørge for, at du kan blive populær. Det er så dumt. Det er så dumt. Og det irriterer mig inden grænseligt. Det irriterer mig. Og nu kan folk så måske sige, jamen, du følger bare ikke med bølgen, du laver ikke bare kreative videoer mere eller sådan noget der. Men det er jo ikke det, der handlede om. Det handlede om, at man skulle have det sjovt at lave videoer sammen. Og det gør man også nu. Men jeg føler ikke, jeg har det sjovt mere. Jeg har det ikke sjovt mere på YouTube, hvis folk som dem, som copywriter hele tiden en. Folk som siger, at du ikke må lave videoer baseret på en musik, fordi du har lyst til det. Den kreative frihed er der ikke mere. Og det er det, jeg irriterer mig lige nu. Ja, der er ikke noget individualitet mere. Hvor man sidder ligesom og tænker, okay, jeg skal lave en original video. Det er der ikke mere. Hvis du skal lave en original video, ved du hvad du skal gøre? Gå over til Hot lige nu. Så finder du ud af, hvordan du bliver populær på YouTube. Det er sådan, ja, altså, jeg har lavet en liste over de videoer, som beskriver i perfekt detalje og medbeviser på, hvordan du kan blive populær på YouTube. Det er et definitiv guide. Kig dem ned i beskrivelsen. Jeg har lavet en liste. Kig dem. Så kan I finde ud af, hvordan I laver YouTube-videoer ordentligt og bliver populær. Kig på det, der er hot lige nu, så finder du ud af det. Men det synes jeg er dumt. Det er så dumt. Det er det, der YouTube kalder for individualitet, åbenbart. Det er det, der YouTube kalder for community. Det er der bare ikke mere. Så jeg ved ikke, om jeg stopper ikke med at lave YouTube-videoer. Jeg lavede jo min gaming-podcast for at sørge for, at der kom lidt mere interessante nyheder. Der kom lidt mere interessante tanker mellem hinanden. Og nu er der kommet tankeskud, Mr. E-Craft og alle de andre. Gaming med Kasper. Han var mega nice. Men stadigvæk, vi kan ikke tjene penge på YouTube mere. Og det er jo ikke det, der var pointen. Det er det, der irriterer mig. Vi skal ikke tjene penge på YouTube mere. Og vi er blevet så meget clickbaitet lige nu. Man skal følge med bølgen nu. Man skal følge med bølgen for at kunne blive populær på YouTube. Og personligt så er jeg ligeglad med penge. Det er jeg virkelig. Altså, I har set de videoer, jeg har lavet for jer. Jeg har lavet shoutout videoer uden at have penge for det. Uden at få en eneste penge for det. Og alligevel, så blev man ikke populær. Og det var ikke det, jeg var over pointen. Pointen var, at I skulle ligesom, jeg fik jer feedback. Jeg prøvede at sørge for, at I blev bedre. Jeg prøvede havde en større potentiale for at lave YouTube-videoer. Men jeg tror, at det er nok for det. Altså, min kommentar til Boy-kanal har ikke det formål mere med at gøre folk populære. Mere mine 700 subscribers. Jeg ved, hvornår jeg fik de 700 subscribers for, like, 5 år siden. Okay, måske 3 år siden, så har jeg stoppet med at få subscribers. Jeg er begyndt at lave min student- og spiller-kanal, fordi jeg synes, det var sjovt. Fordi det er sådan random videoer omkring at være studerende. Og det er noget til nu. Jeg er studerende, jeg er stadigvæk på uddannelse. Jeg har ikke tid til det der mere. Jeg har ikke tid til sådan noget. Enten skal du gå full all in, 100% fuld tid med YouTube, ligesom PewDiePie gør, tror jeg. Det er formodet meget, han gør. Og så sørge for at lave video hver eneste dag. Så kan du blive populær. Tak for det, YouTube. Tak fordi I ødelagde den her geniale mulighed for at faktisk at skabe et community nu. Jeg er irriteret. Ja, det er jeg faktisk. Jeg kan huske, at Michael, han lavede de her videoer for lang tid siden. Og han er ikke så populær mere på YouTube på grund af at de her videoer, han har lavet. Altså ikke fik for det dårlige videoer. Men min point er bare mere, at han fik mange gode nye venner. Og han har sørget for at det skabe community omkring sig selv og sådan. Og det er mega fedt at se. Men her sidder jeg og tænker, hvad fanden laver jeg med mit liv? Hvorfor laver jeg YouTube-videoer? Det skaber ikke et community mere. Jeg prøvede, men nu er jeg i gang med at lave de her anime-videoer, og jeg har ikke tid til at redigere ordentligt. Der er ingen, der gider at se mine videoer, hvor jeg sidder her og snakker sådan ud i det blå luft. Det er den eneste grund til at lave den her video. Det er for at bare komme ud med de her tanker. Så jeg kunne boykotte YouTube, det kunne jeg. Jeg kunne sige hashtag boykotte YouTube, hashtag boykotte Facebook, med alt det der med data leaking og sådan noget der. Men
Der er ingen, der gider høre på mig. Det skaber ikke nogen effekt. Jeg kunne lige så godt sige, jamen, lad være med at gå på Facebook, lad være med at gå på YouTube. Jeg kunne sige, YouTube, de bruger alle dine videoer på for at tjene penge på dem selv. For dem selv, og Facebook bruger alle de her videoer og alle de data, vi har lagt op på at tjene penge på dig. Men der er ingen, der gider at høre på mig. Så beviserne er der i hvert fald. Men der er ingen, der gider at stoppe med at bruge Facebook. Altså, det gør ikke noget. Altså, folk er ligeglade. Så. Tankeskud kom med den her tanke om, at man skulle lave internet 2.0. Og det er jeg stor supporter for. Der er den der Steemit, som I kan se om bag mig. Forhåbentlig. Men Steemit, det var et sted, hvor folk kunne uploade videoer. Der var, hvad hedder det, not for safe work filter på, og alt muligt. Du kunne lave alt muligt videoer. Det var ligegyldigt. Men jeg ved det ikke. Altså, folk gider ikke gå ind på Steemit. Folk søger på Google efter ting, for at se en video omkring nogle babes, som har store kasser, som gerne vil se et eller andet mærkeligt. Se på piger. Det er drenge, der er på YouTube, altså. Det er et faktum. Altså. Og jeg er blevet godt og grundigt træt af det. Og det er fair nok, altså. Man skal jo lave videoer på grund af sin target audience. Sin målgruppe. Det er bare børn. Og det har jeg vidst for lang tid siden. Og dengang jeg lavede min slide-video, der vidste jeg bare, at børn de så på det. Altså, det havde jeg lyst til at se videoen hele tiden, men jeg tror bare, det. Jeg tror bare ikke, at det er det mere. Altså, det er ikke det værd med at lave video på sådan noget der. Så ja, det er ikke fordi jeg stopper med at lave YouTube-videoer. Det har jeg sagt mange gange nu, men jeg har altid haft lyst til at lave video, fordi jeg havde lyst til det. Og nu har jeg ikke tid til at lave så meget YouTube-videoer mere. Så jeg laver bare videoer, når jeg kan. Og redigere dem til, når jeg kan. Så hvad er målet med alt det her, jeg snakker om nu? Målet? Der er ikke noget mål. Det er bare, at I skal vide det her ting. Målet var, at I skal ligesom høre og se, og forhåbentlig kan I høre på de tanker, jeg har. Så jeg har rigtig mange tanker, og alle de tanker, jeg har nu, dem er kommet ud med nu. Hvad skal jeg gøre? Det ved jeg ikke. Skal jeg fortsætte på YouTube? Ja, det kan jeg godt gøre. Men det er ikke fordi, jeg laver så mange videoer, som I ser nu. Jeg lavede random livestreams, så jeg prøvede at tænke på et Twitch. Det ved jeg ikke, om folk kigger på, for det skal jo annoncere. Og jeg skal lave videoer, fordi jeg har lyst til det. Altså, sådan er det bare. Og det har jeg ikke lyst til lige nu. Jeg havde altid haft lyst til at lave anime-videoer. Jeg havde altid haft lyst til at livestream anime og vise jer, hvor sejt anime er, og hvor godt anime er. Og jeg har rigtig mange planer med sådan noget. Jeg havde tænkt på rigtig mange ting med hensyn til anime og manga podcasts og sådan noget. Men der har bare ikke tid til mere. Jeg har tid. Måske har jeg tid til det, ja. Men det bliver gode videoer. Folk gider ikke se på dem. Alle de videoer, jeg har lavet, de får ikke engang 1000 seere, men de får ikke engang 100 seere. Altså, jeg kunne godt spamme, man havde været i en Facebook-gruppe med sådan noget, men det er jo ikke det, der er pointen. Jeg kan se Skeptiked og Michaels Killer, de laver videoer, de er blevet mega populære. Det er fedt at se. Det er fedt at se, at de har skabt sådan en trend. Men det er svært for dem også, tror jeg. Det ved jeg ikke. Men uanset hvad, så håber jeg i hvert fald, at fremtiden kommer til at byde til noget endnu bedre. Til at også skabe et ordentligt community. Jeg synes bare, det er trættende at høre på for eksempel Mr. E-Crafters og Tankeskud og alle andres videoer omkring. Jamen se, what the fuck er det, som har været kommet med noget fine information og sådan noget. Og det er ikke fordi, jeg hader det. Jeg synes, det er mega fedt faktisk. Men det er det, vi er nået til nu. Vi er nået til et punkt, hvor folk skal rette på hinanden. De skal rette på hinanden og se. Hvorfor er det, vi lever i sådan en verden? Og nu kan man sige, jamen, du deal with it, bitch. Altså, nej, ja, jeg dealer ved det. Okay, fair nok. Altså, okay, fair nok. Der findes folk, som laver fejl. Der findes folk, som retter på folk, som laver fejl. Wow, okay. Sikke great content, guys. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, altså, det er nok bare mig, der som begynder at blive, nu hedder det, irriteret over alle de her ting her. Det er nok bare mig, som tænker, wow, se på ham her idioten, som jeg har givet op på en eller anden måde. Men jeg ved det ikke. Jeg kommer alt ud med alle de her tanker her, fordi nu vil jeg faktisk gerne lave en ægte kommentator-kanal, eller kommentator-boy-video. Og nu er jeg 26 år, så jeg er nok ikke en boy mere. Jeg er nok en man. Hvis jeg skulle lave en ny kanal, altså på et eller andet sted i verden, så ved jeg ikke, hvad jeg skulle hedde. Det kommer jeg til at finde ud af sikkert på et tidspunkt. Ja. Yeah. Og hvis jeg kommer til at lave en ny kanal, ikke på YouTube, men et andet sted, så kommer der til at være link ned i beskrivelsen. Eller jeg kommer til at lave en ny YouTube-video omkring det. Men uanset hvad, så er den her kanal stadigvæk for anime.
podcasts og generelt gameplay og random ting. Så ja, jeg ved det ikke. Jeg synes, at jeg har haft det sjovt indtil videre. Jeg håber, at I er glade for den her video. Og jeg håber, at I havde lyst til at høre på mig så langt. Så tak fordi I har set med. Så jeg har snakket i 20 minutter nu. Så tak fordi I har set med. Og jeg håber, at I alle sammen vil få en virkelig awesome fremtid. Jeg håber, vi ses. Og tak for denne gang. Ses til næste gang. Peace!